Jeg hedder Marie, og jeg underviser for Perron Rigaud. Jeg har min egen klinik i Roskilde, Klinik Dan Danelle, og så underviser jeg også med sugaring og med negl. Jamen, jeg valgte jo sukker i sin tid, fordi at det var lidt anderledes, og jeg søgte lidt det her med, at det skulle være organisk og økologisk og tænke lidt på miljøet. Det betyder i hvert fald rigtig meget for mig nu her, jo ældre jeg bliver. Og jeg må indrømme, at det har virkelig, virkelig grebet mig meget, fordi at det er mere skånsomt for huden. Jeg kan arbejde hurtigere med sukkeren, end hvad jeg kan med voks for eksempel. Det er nemt at komme i gang. Det kræver selvfølgelig, at man lige får et kursus i det, så man lige lærer grundteknikkerne at kende. Og når man har dem, jamen, så ligger det naturligt i ens hænder faktisk resten af livet. Så det er jo super effektivt. Man kan lave nogle behandlinger ret hurtigere, end man kan med voks. Det er skånsomt, og det er et lækkert, lækkert produkt, det er det. For at starte op, så kræver det faktisk ikke vildt meget. Det kræver selvfølgelig, at man har sukkeren. Der er tre forskellige slags, og det kræver, at man har en varmer. Man kan også godt bruge en mikroovn for at varme den op. Man skal dog være forsigtig med det, fordi at man kan hurtigt komme til at få sukkeren alt for varm. Og det vil jo selvfølgelig lave nogle forbrændinger. Så man kan selvfølgelig minimere det, og det vil jeg helt sikkert anbefale med en varmer. Sukkeren, den findes i to forskellige størrelser. Der er på 1 kilo her, som er den mest brugte, vil jeg sige. Og så har vi også en her på 190 gram. Og hvis nu man gerne bare vil prøve produktet anden, eller prøve de forskellige styrker, der er med sukkeren, så kan man også det i en lille størrelse på 190 gram. Sukkeren, den findes i tre forskellige hårdheder. Der er soft, som er den blødeste sukker. Den er rigtig nem at arbejde med. Den er god til om vinteren, hvor det er ret koldt. Og der vil den være mere fleksibel og smidig at arbejde med. Man kan dog blande den sammen med de andre, hvis den går ind og bliver for smidig. Og der vil jeg sige, at soft, det er jo helt sikkert min yndlings sugaring, fordi at det er den, der bliver mindst hård at arbejde med i hænderne. Så er der medium, som er rigtig god til sådan lidt blandet årstid, hvor det ikke er for varmt og det ikke er for koldt. Der kan man sige, at der er medium rigtig god at arbejde med, fordi den har en medium konsistens. Den er ikke for blød, og den er heller ikke for hård at arbejde med. Så har vi den strong, som er den stærkeste sukker, vi har. Den er mere fast i konsistensen, det vil sige, at den er rigtig god til nybegynder, sådan så man lige kan lære at arbejde med sukkeren. Den er mere fast, det vil sige, at den er også mere hård at arbejde med. Men man kan blande den, så hvis den bliver for hård, så kan man bruge en soft eller en medium op i. Og hvis den er rigtig god at arbejde med her om sommeren, hvor det er, der er rigtig varmt, den så vil være mere fast at arbejde med. Så når vi laver sukker, så er det rigtig vigtigt, at vi har nogle handsker, som sidder rigtig, rigtig tæt. Og man skal faktisk gerne en størrelse ned eller to, end man plejer. Hvis nu man har størrelse small og ikke kan få den mindre, så vil jeg måske tage to handsker på. Det er i hvert fald vigtigt, at handsken sidder super, super tight, næsten at det gør ondt, fordi at når man arbejder med sukkeren, så vil sukkeren hive handsken stille og roligt af, og det er ikke særlig hygiejnisk eller praktisk at arbejde med.